Yes, god fredag, god weekend. Lad os komme videre. Jeg er ved at uploade 4 videoer. Jeg er ved at kigge mine ting igennem igen, som ligger i de her 12 kasser her. På de 12 kasser til 6 kasser, så vi skal tage nogle ting frem, som jeg gerne vil beholde. De ting, jeg som bare gerne beholde, men det er ikke noget, jeg har besluttet endeligt endnu. Det er ting, som jeg har taget fra til at bare stille ned i skralderummet. Så der er TV-avisen om 10 minutter. Så lad os lige få noget mad ned i maven. Jeg har så varet mig, da jeg så heldigvis kun taget 3 kilo, 300 gram på. Jeg har ikke taget 2 kilo på, så heldigvis. Men jeg skal ikke tage på, jeg skal jo en anden vej, jo. Så må vi tilbage til mit date, og i hvert fald stoppet med det der slikker chips og sådan noget i gang i. Så jeg lige spiser 2 stykker rugbrød ekstra for meget. Det er så ikke det, jeg tager på i vægtdag. Jeg lige spiser 2 ekstra leverpostej mad. Når der er lys på mit badeværelse, så vil jeg lige slukke det. Men fordi jeg lige tager de der ting fra, som igen betyder så heller ikke, at jeg beholder dem. Må lige at bruge min weekend på det, og lige få kigget på dem igen. Og lige tage stilling til, om jeg nu også skal beholde det. Så. Lige få taget ekstra kig. Jeg skal jo flytte og genhuse, så det kunne være rart at have nogle mindre ting. Ja. Og så kunne jeg også putte noget andet noget ned i kasser der. Så kunne jeg putte nogle frimærker i eller så. Bare få tørt 2 kasser, og så har jeg så lige puttet 2 kasser ind, puttet der frimærker ind. Så skal jeg nemlig ting skal jeg være nede i et andet. Så flytte, men der kommer en gang, så flytte med tingene. Eller jeg selv flytter og sådan noget. Det er også meget nemmere at flytte, når man ikke har så mange ting. Det er sådan, jeg skal tilbage til dengang. Jeg var sådan en ung mand, jo. En ung mand i starten af 20'erne. Der havde jeg så sådan set kun mit tøj, så. Altså ikke, jeg havde måske nogle enkelte ting. Jeg havde ikke særlig mange ting og glas. Men jeg boede altså også på kollegeværelse og sådan noget. Jeg har boet på kollegeværelse i mange år, hvor der er jo. Jeg tror jeg ikke, om man havde gryder. Jeg tror, der var noget fælles. Jeg kan ikke huske det. Jeg tror, der var. Man ikke havde sit eget bestik. Jeg kan ikke huske, hvad man gjorde. Jeg tror, man brugte fælles bestik. Noget af det var fælles, og noget havde man selv. Og sådan noget gryder var noget, man var. Jeg kan ikke huske det, der var fælles gryder for. Ja, man havde selv lidt tallerken og glas og sådan noget. Jeg kan ikke huske, man skulle bruge. Brug en gaffel til rødbederen her. Jeg tror ikke alle på kollegiet skal have deres eget spisbestik og glas og sådan noget. Og gryder og sådan. Det kan godt være, at det er sådan. Kollega, man har sådan et skab med nøgle til, hvor man har sit mad og sådan. Så nogen har måske lige deres egen private gryderpande. Jeg tror, der er sådan nogle fælles gryderpander på kollegegang og kniv og gaffel. Jeg kan ikke huske, der er også fælles tallerkener og glas og sådan. Men folk gik så helt amok, hvis man glemte at vaske noget af, så blev det sat lige med sædler, store sædler, som man skal huske at vaske der af. Undersøg i stedet for folk bare tager det og lige vasker det af. Så blev det sat til side med gryder med store sædler og stort detektivarbejde, hvem der har havde gryden der. Så man ikke kommer til at vaske noget af, så andre.
Jeg bare sætte tjekkervisen. Om 5 minutter. Jeg har været Lidl, og er der sådan en Lidl-reklame med, som kan lave sådan en video. Så jeg har så set mad til hele marts måned. Så er der sådan en ung mand imellem 20 og 25 år, har jeg altså ikke sådan nogle ting. Jeg bruger ikke nogle ting, jeg sådan bruger, men jeg kunne godt tænke mig, nu har jeg jo så købt den. Lige frem gå ned i skralderummet og smide krystalgrafen ud, så. Så man må kigge på det stille og roligt, om det er noget, jeg skal beholde, eller give det til min gamle mor, hun kan sælge det et eller andet sted. Så. Der er sådan nogle Frederiksborg og lige. Der er sådan nogle, ikke genbrugsbutikker, men det er sådan butikker, der er antikbutikker. Om det er noget, du vil købe noget af. Og så det, de ikke vil købe, skulle så aflevere en genbrugsbutik. Men jeg vil gerne undgå at involvere min mor i alle mine mærkelige ting, og så måske ikke min gamle mor på 80, skal jeg så ikke til at slæbe rundt. Til alle mulige antikbutikker inde på Frederiksberg, med også for at spørge for at få 100 kroner, så vil jeg så godt give min mor nogle penge, så må jeg bare give hende nogle penge en gang. Ej, min gamle mor på 80 år skal jeg ikke slæbe rundt på alt det skrammel, jeg har købt for. Og de har tjent på 100 kroner eller så.